Jebber. Hej med jer. Jeg elsker bare denne her årstid. Fordi jeg er ikke nede med sommeren. Og det er ikke bare fordi, at jeg er lille og bleg og bliver drillet og stukket og forbrændt og ikke kan svømme. Det er også fordi, at hvis der er noget, jeg hader om sommeren, så er det, at folk begynder at holde grillfester. Og jeg hader fucking grillfester. Jeg er træt af vamle fede mænd, der ikke kan kende for- og bagside på en stegepande, og aldrig har lavet mad indendørs, der pludselig bliver topchef. Fordi, hey, det er papa, der står og styrer elementerne. Ja, og din ølmave brænder dit fede svin. Ej, men helt seriøst, hvad er det, der sker op i hovedet på grandvoksne mænd, når man tænder op i en havegrill? Altså, der er jo noget, der brænder sammen inde i hjernen på dem. Jamen altså, jeg har set hyggelige, søde familiefædre vappe konen i med en grillhavehandske, hvis hun kommer til at pille ved grillen. Ja, det kan godt være, det er hende, der har marineret kød og skåret ud og hakket alt salat. Men hun skal kraftedeme ikke pille ved grillen. Her kan godt være, at jeg står pattevisten og snakker med overlægen over hækken, og bøfferne brænder. Men hun skal ikke røre ved grillen. Det er papa, der styrer elementerne. Der er ild i grillen, røg i luften og jord i mit hoved. Sådan skal det være. For filan altså. Det er jo ikke hyggeligt. Det er ikke hyggeligt at blive ædt op af myg, mens man forsøger at spise forkullede bøffer med plastikbestik. Og hvorfor kan man ikke gå nogen steder hen i supermarkedet om sommeren, uden at alting har fået en lille klisterlabel, hvor der står velegnet til grill? Et bund med porren, pose med bagels, alt er pludselig velegnet til grill, ikke? Og der er jo tossehoveder, der siger helt seriøst, at du kan faktisk grille alt. Ja, det kan godt være, men det er fandme den sløjeste koldskål, jeg nogensinde har fået. Hvad fanden er det? Og hvad fanden var det for et kvartklap? Nå. Jamen altså, og så er der jo folk, der kommer og siger, ja, Jonathan, men så skal du bare købe en af de der nye Weber kuglegrill. De er så knasmarte, dem kan du faktisk bage brød i. Jo. Men lur mig, om man ikke også kan det inde i min ovn. Ja, men i sådan en Weber kuglegrill cirkulerer jo både varme og røg. Ja, det gør der også i min ovn. Det er et spørgsmål om, hvor tit du renser den. Sværere er det jo ikke. Og timingen til de der grillfester er altid fucked up, ikke? Den første time, man kommer, I kan tage noget salat. Der er også dressing. Det næste er færdigt, det er brødet, ikke? Hvis der er nogen som er, der vil have noget, så brændt brød. Næste er færdigt, det er kødet. Så har de været så smart at lægge bøfferne på først, og så pølserne bagefter, så alt kød er færdigt på én gang. Og så er der grillstress. Og man skal nå at spise det hele, og alting når at blive koldt, og man skal... Og så er bagetofterne heldigvis færdig en halv time efter den sidste af gæsterne er gået, ikke? Det er så også gerne der, hvor ham, der holder festen, kigger hen på grillen og siger, det er faktisk nu, kålen er helt perfekte. Det er ikke hygge. Men I skal vide, at vi lever i dag i en syg og pædofil madkultur. I kan se det alle steder. Cherrytomater, babymajs, cornichoner, karotter. Ikke, så kalder vi det noget andet, men vi ved godt, hvad det er. Det er små, spæde, ufærdige, infantile grøntsager. Men vi kan bare ikke vente, til vi bliver modne. Nej, vi skal bare have dem nu. Vi skal bare have dem. Det ligger bare i supermarkedet. Ting, som man for få år siden skulle bestille hjem over nettet, det ligger der bare nu, ikke? Ærter. Har I set ærter? Har I set, hvor små de er? Det er fandme sygt. Og det er jo det samme med kød, ikke? Der er ikke nogen, der spiser får. Nej, vi skal have lam, ikke? Ikke nogen, der vil have en ko med noget erfaring og noget over på banen. Nej, vi skal have kalvekød, ikke? Ikke nogen, der spiser høne mere. Nej, vi skal have kylling, ikke? Og det er ikke engang en kylling. I ved det godt, ikke? Kyllinger, de er så små og gule, og de viser militærvisen til påske. Dem nede i supermarkedet, de er så store, ja. Så er det en høne, du. De kalder det bare kylling, fordi det lyder mere kinkigt, ikke? Sgu ikke nogen, der vil have en halv grillhøne med pomfrit, du. Det er en syg verden. Nå, men inden jeg præsenterer den næste kone, der er en ting, jeg er nødt til at gøre, fordi der er tv på. Sofie Hvid fra IQ, ring til mig. Jeg mener det.
Tak skal I have. Mine damer og herrer, tag rigtig godt imod Mik.